Undskyld, hvad er jeres opgave så i dag? At sørge for, at alle har det godt. Og hvad med? Hvor kommer I fra? Vi kommer fra Tønder. Hvilken skole? Vi skal op i en skole. Okay, godt. Tak for det. Vi mangler bare lige Maria her. I har fundet det pæne trøje frem med dig, kan I se? Ja. Har I lavet en film, I to? Ja, vi har lavet en film. Hvad hedder jeres film? Den hedder Skylden. Skylden? Ja. Hvor mange er der med i den? Den er... Katrine, Maria, mig. Cecilie. Vi mangler en. Cecilie, Katrine, Maria og Obej og Maria. Det var, ja. Okay, hvor kommer I fra? Vi kommer fra... Jeg kommer fra Mølletønder. Jeg kommer fra Bredebro. Hvilken skole er I repræsenteret i? Tønder Overbygningsskole. Okay, så I er spændende, om I vinder i dag? Ja, tror jeg, vi gør. Det tror jeg. Okay. Det er gode chancer, synes vi. Fint. Tak for nu. Kommer I fra? Tønder Overbygningsskole. Har I lavet en film? Ja. Vinder I? Ja. Hvad hedder jeres film? Den sidste fest. Den sidste fest? Ja. Okay, det er vel sådan noget med druk og fulde mennesker og... Og så kører de bil og kører galt? Og... Nej, ikke. Nå, ikke. Okay. Jamen, held og lykke. Tak skal du have. I kommer så også fra Tønder Overbygningsskole? Ja. Hvad hedder jeres film? Banditten. Banditten? Hvad hedder den nu? Det er fint. I har lavet en film, og så aner jeg ikke, hvad den hedder. Jo, Sorte Klæder. Sorte Klæder? Nå, hvad handler det om? Om to bøsser og kriminalitet. Hvad siger du? Om to bøsser og kriminalitet. Her i Tønder? Ja. Ej, vi har da ikke kriminalitet i Tønder. Nej. Nej, okay. Godt. Jamen, vinder I? Ja. Godt. Held og lykke. Hvad hedder jeres film? Geeks. Geeks? Ja. Hvad handler den om? Nørder. Nørder? Ja. Nå, okay. Er det så hende pigen, der overhaler jer, eller hvordan? Ja. Nå, okay. Hvor lang er den? 6 minutter. 6 minutter? Vinder I? Ja, nej. Okay. Held og lykke med det. Filmfestival i Tønder. Og det er så dejligt at se så mange glade og flot klædte unge mennesker her i dag, som også har været filmskabere. Og vi har haft dobbere til at bedømme jeres film. Og jeg står her med nogle vigtige kuverter med nominerede film og med vinterfilm, som dobbere har besluttet sig for.
skulle være vinder af de forskellige kategorier. Vi har en pladsudfordring i dag, og det kan vi jo alle sammen se, der er en del lærere, der måtte i dag stå lidt udenfor. Jeg håber, at vi på en eller anden måde måske i dag kan skifte lidt, og hvis der er nogen, der måske er lidt små eller kærester eller andet, at de måske kan sidde lidt sammen, så det sker derovre. Det må vi prøve at se i løbet af dagen, hvordan vi får det hen. Men vi er startet. Vi skal til den første kategori i Tønder Unge Filmfestival. Og den første kategori er den bedste historie. Og til den bedste historie har vi bedt Henrik Theisen Dam fra Tønder Kulturskole, som står der. Vil du komme nærmere, Henrik? Og inden jeg giver ordet til Henrik, så vil jeg sige, at Henrik han skal så rive den her kuvert op, når vi kommer til de nominerede film. Værsgo, ordet dit. Jamen, jeg har jo en udfordring. Jeg har ikke noget lys, og jeg er langsynet, så gider du at holde det? Som leder af Tønder Kulturskole er det mig en glæde, at vi er kommet så langt, som at afholde verdens første TOF, Tønder Unge Filmfestival. Ikke engang New York har jo sådan en. Tønder Kulturskole og CFU i Aabenraa er projektledere på festivalen, der er tænkt til at blive en årlig tilbagevendende begivenhed, ikke kun for Tønder Distriktsskole, men for alle distriktsskoler i Tønder Kommune. Festivalen er dog kun begyndelsen på den rejse inden for film, som vi forestiller os, at Tønder skal ud på. Vi arbejder lige nu på at få etableret en filmkulisseby i Tønder med topprofessionel udstyr. Vi vil også gerne etablere et filmvæksthus i samarbejde med Station Next for Filmbyen i København, hvor en 14-19-årig kan tage en 3-årig fritidsuddannelse inden for film, og hvor den enkelte kommer til at arbejde med alle aspekter i forbindelse med skabelsen af film. Vi håber at kunne etablere en grænseoverskridende filmlejerskole og meget mere. Så hold øje med os i 2014. Der sker der forhåbentlig spændende ting og sager. Men først dagen i dag. Jeg har fået til opgave at afsløre de 3 nominerede film til bedste historie. Temaet har været over grænsen. Og det er jo netop et tema, som fortolkes ud fra mange vinkler. Man kan tage det bogstaveligt eller symbolisk. Lad os se, hvem dommeren synes har ført denne udfordring bedst. Det er ikke så nemt, som det ser ud. Nomineret i kategorien bedste historie, bedste manuskript er Sorte klæder. Det kunne være. Jeg gør det ikke. Sikker anden plads. Kom. Skyld. Og vinder af kategorien blev. Det kunne være. Så lad os give dem en stor hånd. Vil I sige noget til alle de flinke mennesker, der har peget på jer? Tak til alle jer, der stemte. Yes, det er godt, Nico. Værsgo, Tørsdag. Det er forventninger, jeg ved ikke hvad. Det er en rigtig, rigtig god stemning at komme ind til jer her. Det er jeg glad for.
Så derfor, kære elever, kære lærere og ledere og kære gæster, som borgmester for Tønder Kommune, er det mig en stor fornøjelse at have fået invitationen til at overrække prisen for den bedste film ved den første filmfestival i Tønder. Det er et rigtig spændende tiltag, som jeg håber kan blive afsat for, at vi i Tønder måske på sigt kan få unge mennesker herfra til at give sig i kast med filmmediet. Jeg ved, at der fra flere sider bliver arbejdet på at skabe nogle professionelle rammer, så der kan blive etableret et filmmiljø i Tønder. Det følger vi med stor interesse. Men i dag, der skal vi først og fremmest se på det, der er skabt af unge mennesker her nu, af jer. Og jeg vil nu afsløre, hvilke tre film, som er nomineret til den fornemme kategori. Nomineret i kategorien bedste film er Utro mod troen. Det kunne være. Og Revenge of the Inner Man. Vinderen af filmprisen. Det kunne være. Tønder Filmfestival 2013. Bedste film. Utro mod troen. Tillykke. Tak. Skal vi ikke give dem en hånd? Nu ser vi tre små klip fra de nominerede. Tak til Lise, fordi hun kan lære at falde på kommando. Har det været sjovt at lave filmen? Ja, det var ikke sjovt. Det var også godt. Er I overrasket? Ja. Ja. Godt. Men endnu en gang, stort tillykke. Nu sker der det, at vi vil gerne have, at alle jer, undtagen vinderholdet og borgmesteren, at I alle sammen går ud og stiller jer sådan i to rammer.